Goddag og velkommen til FPG's magasinprogram On The Spot. I dag der har vi besøg af Trille Lukassen, leder af Cirkus Tværs. Velkommen til. Mange tak. Jeg vil starte med at spørge dig, kan du ikke fortælle lidt om Cirkus Tværs, om hvad det er, hvad formålet med Cirkus Tværs det er? Jo, Cirkus Tværs er en klub for børn og unge. Cirkus Tværs har en lang historie. 25 år gammelt, blev startet under aktivitetspuljen her i Gellerup for mange, mange, mange år siden. Og så har det vokset stor og stærk lige siden. Og det er så kun halvandet år siden, jeg kom til som daglig leder. Jeg har været på Cirkus Tværs sådan on and off i mange år. Og vi er sådan egentlig et dagtilbud, hvor børnene de kan komme ind fra gaden. Men temaet er cirkus og artisteri. Er der en aldersgruppe, eller er det for alle, groft sagt? Altså, det, vores gruppe hedder 10-18 år. Jeg har nogle stykker, som er under 10, fordi at cirkusaktiviteten er der ikke som udbud ellers i Aarhus Kommune. Så hvis der er nogen under 10 år, der virkelig brænder for det, så får de lov at komme ind. Og jeg har da også et par stykker over 20, men den største gruppe er mellem 10 og 15. Men hvordan er det så? Hvad foregår der? Er det bare træning, eller er det ud og holde turné, eller forestillinger, eller noget i den stil? Altså, en almindelig dagligdag, så er det træning. Så øver børnene sig at slå koldbøtter og jonglere og hænge i trapetsen og gå på kuglen og alt det der. Men som, altså, formålet med deres træning er, at vi laver forestillinger. Og hvad kan man sige? Jeg stiler mod at lave så mange forestillinger som muligt, fordi at det motiverer børnene til at træne, og det er sådan et, det der at optræde er et værktøj, der gør, at de kan se en mening med at øve sig. Hvor mange gange om ugen er der så træning, og er der forskellige hold dernede, eller er det kun ét hold, eller hvordan fungerer det? Altså, der er træning hver eneste dag, okay. Og nogle børn kommer hver dag, og andre børn de kommer måske kun en eller to gange om ugen. Og så er der så forskellige temaer. Om mandagen har jeg pigeakrobatik, fra 4 til 6, og om tirsdagen, der har vi trapez, og det har vi både om eftermiddagen og om aftenen, sådan i to forskellige niveauer. Og om onsdagen hedder det artisttræning, og så er der så spring og artisteri om aftenen. Og om torsdagen er der hiphop, og om fredagen, der er det så, der er der plads til det hele, men det er der alle dage. Altså, selvom at man ikke er en pige og vil lave akrobatik, så kan man godt komme om mandagen. Så det vil sige, at det er meget mere sådan fri adgang langt hen ad vejen. Det er ikke sådan, når du starter dernede, så starter du på det hold, og så kommer du på det hold. Nej. På det tidspunkt. Hvad kan man sige? På den måde er vi jo en cirkusklub. Fordi at vi har sådan en gruppe på en 20-30 børn, som kommer fast dagligt. Og der er mange af dem, der har brug for lektiehjælp. Og de har stort set alle sammen brug for en rugbrød og et glas vand og et æble. Og en knuser, og hvordan er dagen gået og sådan noget, så vi er mange ting, kan man sige. Så det er ikke kun et fritidstilbud, det er også lige så meget en social klub. Social klub, ja. Altså, som en af pigerne sagde, jeg siger til min mor, det her, det er mit andet hjem. Hvor mange forestillinger holder I sådan generelt om året, eller er det forskelligt? Altså, jeg vil sige, på et år har vi måske 50 forestillinger. Okay, hvor er det så primært henne? Er det nede på Cirkus Tværs, eller er det rundt omkring i landet? Eller? De fleste af vores forestillinger spiller vi nede på Cirkus Tværs. Men så kan man sige, så har vi Cirkus Gelati, og i år der, altså sidste år, der havde Gøjlerskolen jubilæum, så er vi derinde og optræder. Men ellers så ringer folk jo også, og så vil de gerne købe en forestilling. Og de penge, som vi så tjener ved forestillingen, de går jo så ind i driften nu her i år. Der vil vi til Syrien på cirkusturné. Jeg er med sådan et cirkusprojekt med Gøjlerskolen, hvor vi er ved at starte en cirkusskole i Damaskus. Og der vil jeg så gerne have Cirkus Tværsbørnene med til Damaskus og lave en turné dernede, hvor vi optræder i Damaskus. Og det skal der bruges rimelig mange penge til. Så de forestillinger, vi bliver hyret til nu, der går alle pengene til at finansiere vores turné til Damaskus. Ja, okay. Jeg tager tit på turné i udlandet, eller er det sjældent? Altså, Cirkus Tværs har haft tradition for i de 25 år, de har eksisteret, at tage på turné hver eneste sommer. Og sidste sommer var så min første sommer, så der var vi ikke på en stor udenlandsturné. Der skulle jeg lige finde mine egne fødder. Der var vi i Ebeltoft og ligge ved et asylcenter.
hvor vi så kørte workshop og optrådte sammen med asylcenteret, tog på gaden ind i Ebeltoft og på den måde. Har du selv været bruger nede af Cirkus Tværs i dine unge dage, inden du var, at du blev ledvejende? Altså, da jeg var 18-19 år gammel og gik på Gøjlerskolen her i Aarhus, så da vi var færdige på Gøjlerskolen, så havde vi brug for et sted at træne og føre alle vores idéer ud i livet. Og jo, Polman, som jo er stifter og var leder af Cirkus Tværs, så fik vi lov til at komme og træne på Cirkus Tværs i formiddagstimerne. Og så vores ligesom betaling for at få lov at låne Cirkus Tværs, det var så, at vi kom og underviste brugerne af Cirkus Tværs i Cirkus Tværs' åbningstid. Så det vil sige, at det langt hen ad vejen har fungeret som en selvhjælpsgruppe langt hen ad vejen. Altså, du har fået et sted at træne, men det eneste, der har været prisen for det, er, at du har skulle lægge noget frivilligt arbejde dernede. Ja. Men hvad så generelt? Er det så også sådan, så mange af de tidligere brugere, eller børn og unge, der har været dernede, at de så bliver fortsætter dernede med at undervise bagefter? Altså, man kan sige, lige nu, altså, jævnligt så møder jeg jo nogen ude i byen, skulle jeg lige til at sige, som på en eller anden måde har været forbi Cirkus Tværs og kan fortælle om, hvad det har betydet for dem, eller bare lige skal ind og sige hej, eller nogen af dem har sågar selv fået børn og sagt, når de bliver store, så kommer de også i cirkus. Men lige nu, der har jeg jo sådan en god håndfuld, som har været med i Cirkus Tværs de sidste 10 år. Og ligesom de gør op i fritidspatruljen, hvor det bliver de unge, der sætter aktiviteten og faktisk får løn for det, så har jeg jo også en gruppe, som er ved at være ret store og ret dygtige. Og dem vil jeg gerne have ind og undervise dem, der er mindre. Altså sådan, man også får den der fornemmelse af ansvar og får lov til at bruge det, som de kan. Er der så muligheder for at få lønnet arbejde dernede? Det arbejder vi på. Hvor mange brugere har I dernede? Jamen altså, hvis vi siger, at vi har i hvert fald 35 faste igennem om ugen, ikke? Og så skal du ligge 50 oveni, som er sådan nogen, der pendler ind og ud og kommer i perioder. Og så har vi jo dabkedanserne, der bruger det torsdag, fredag, lørdag, søndag, og de er i hvert fald 100 styks. Og ja, der er altså på en uge vil jeg gætte på, at der er mellem 150 og 200 mennesker igennem Cirkus Tværs. Nu er det jo hovedsageligt til børn og unge, så hvad med forældregruppen? Bliver de også inddraget, eller står de mere på sidelinjen? Altså det var en af de større udfordringer. Det er, hvordan får jeg involveret forældrene i arbejdet omkring Cirkus Tværs. Og der kan man sige lige præcis det her projekt, vi skal til Syrien. Det gør, at det er noget, forældrene kan forstå. Så lige pludselig så bliver jeg ringet op af forældrene og bliver spurgt, hvad er ideen med Syrien? Hvornår skal I afsted? Kan mit barn komme med? Og hvad kan man sige? Der er det jo selvfølgelig også, altså man kommer kun med til Syrien, hvis man træner, og hvis man kan opføre sig ordentligt, og hvis man kan være en god kammerat. Man kan sige, det er egentlig vigtigere, at de kan opføre sig ordentligt og være en god kammerat, end at de er helt vildt dygtige til at jonglere. Altså, nummeret skal vi nok få til at køre. Ja, men det er jo så også det med, at det i lige så høj grad er en social klub. Ja, så det bliver man vel nødt til at indordne sig under også. Lige præcis. Og altså forældrene i den der udfordring med at forældrene til at komme i Cirkus Tværs og bakke op omkring det, der er så begyndt, når vi laver forestillingen herhjemme i Cirkus Tværs, så får børnene fribilletter. Og det har simpelthen gjort, at forældrene de kommer, og så tager de søskende med, og man kan sige, der er vi jo alle sammen lige. Vi elsker alle sammen vores børn lige meget. Så når børnene står derinde i manesien og smiler og er stolte af det, de kan, så er alle hjerter jo ved at flyde over. Men ellers er det så generelt begyndt at gå bedre med at få inddraget forældrene? Altså, det er jo generelt et problem i mange sportsklubber og sociale klubber, at forældrene, de er svært ved at blive engageret i første omgang, men når man først har fanget dem ind, så er de som regel også den største frivillige arbejdskraft, man har. Er det noget, I har mærket til, at det altså, går fremad? Jeg vil sige, at det spirer lige så stille nu. Altså, det er ved at komme i gang, og jeg tror på, eller min følelse med det er, at det kommer til at vokse. Hvor længe har I planer om at skulle være nede ved Cirkusplads Tværs, hvor det ligger nu? Bygningerne er jo efterhånden ved at være ret gamle, kan man roligt sige. Det kan man roligt sige. Altså, der er ikke meget dagslys, der slipper ind i bunkeren dernede.
Og vi er så heldigvis med i planen. Der er ikke noget, der er sikkert endnu. Men lige nu arbejder vi på, at Nordgårdshallen den skal bygges om, sådan at det bliver Cirkus Tværs og ungdomsskolen og idrætsforeningerne og gøjlerskolen, som kommer til at være Nordgårdshallen. Altså, der skal en større ombygning i gang, og byrådet skal godkende det, og pengene skal findes, men ideen er rigtig god. Også fordi, at det med Cirkus Tværs og gøjlerskolen og ungdomsskolen, det der jo er, eller som jeg ser som vigtigt med børnene, det er også, at der hele tiden bliver fyldt på, og man kan se, det er ikke, at jeg vil avle 50 cirkusartister, eller udvikle 50, men det, som de lærer ved, at når du putter noget ind i det, så får du også noget ud af det. Du kan blive dygtigere. Du kan gå fra 3 bolde til 7 bolde. Du kan lære alt muligt på den ethjulede cykel. Og det er vigtigt, at man hele tiden kan se, at der er nogen, der kan endnu mere end dig selv. Børn, der bevæger sig mere, får jo generelt også, klarer sig generelt også bedre i skolen. Er det også et indtryk, I har dernede? Altså, nu kan man sige, at jeg har ikke ressourcer til at sidde og lave undersøgelser på den faktiske udvikling, der sker. Men når der kommer en dreng, som kan stå og lære på et par dage og jonglere med 3 bolde, og han så kan sige til mig, min mor siger, at jeg må egentlig ikke komme i Cirkus Tværs, før at jeg er blevet bedre i skolen, så kan jeg sige til ham, ved du hvad, hvis du kan lære at jonglere med 3 bolde, så kan du også lære at læse. Og det er jo sådan, det er. Og man kan sige, det at lave kolbytter dagligt er jo, hvad kan man sige, stimulerer hele din motorik. Så jeg tror, at hvis man faktisk gik ind og undersøgte det, så tror jeg, at du ville kunne se, at der var en udvikling med børnene. Men det er jo også bare generelt, nu sagde du jo før, at du også havde lektiehjælp dernede, så ja. Et eller andet sted må der jo også være en eller anden form for idé om det er, om børnene de udvikler sig som mennesker vel generelt, og ikke bare som cirkusartister. Jamen, og jeg bliver nødt til at tilbyde lektiehjælp, kan man sige, fordi at det er tit, nogle af børnene, de kommer allerede sådan ved mellem 12 og 2, og så er de der egentlig til, vi lukker klokken 6. Og hvis jeg ikke sørger for, at de får lavet deres lektier, så ender det med, at de ikke får lov til at komme i cirkus. Fordi at, hvad kan man sige, man skal jo lave sine lektier. Det kan der i hvert fald være noget. Ja, og altså når man har knoklet rundt i cirkus i sådan 5-6 timer, så er der ikke kraft til at lave lektier, når man kommer hjem. Så det bliver jeg nødt til at tilbyde. Hvor mange frivillige er I så nede hos jer? Jamen altså, hvad har jeg frivillige på nuværende tidspunkt? Der har jeg nok mellem 10 og 15 frivillige. Altså ikke der igennem om ugen. På en uge, der vil jeg sige, der er der sådan 6-7 frivillige inden. Og det er også noget, som jeg ser, der er begyndt at vokse over de sidste måneder. Folk, der ligesom kommer og siger, hey Trille, sig til, hvis der er noget, vi kan hjælpe med. Men det er jo så måske også en af fordelene ved, at man har ligget herude så mange lang tid. Altså, man har jo mange, der har været igennem nu her. Og som, hvis der er problemer en eller anden måde, så vil jeg tilbyde at give en hjælpende hånd. Det er jo også ligesom noget af det, jeg synes, der er mest imponerende ved det generelt. Det er, at jeg ligger herude i 25 år. Mens at de fleste andre projekter, lukker jo ned efter et år eller to. Ja. Så det er jo egentlig også ligesom meget, hvordan finansieres det, Cirkus Tværs? Er det donationer, eller er det betaling for at komme derned, eller hvordan fungerer det? Altså, vi får et driftstilskud og et løntilskud fra kommunen for at være en klub. Så på den måde, så ved Aarhus Kommune også godt, at vi gør en forskel. Og så kan man sige, så søger vi fonde, okay. Ud over det. Og det er ikke noget, vi har gjort så meget de sidste halvandet år i min tid. Og det er fordi, at lige så snart man sætter sig ned ved computeren og går ind i det der fondsøgning, så kan det simpelthen sluge alt din tid. Og hvad kan man sige, min vigtigste funktion, det er at være på gulvet sammen med børnene. Men jeg har heldigvis fået en frivillig forælder, som går ind og laver fondsøgning for os nu. Og det hjælper vel generelt. Der er jo visse klubber, der i hvert fald i sin tid er blevet meget kendt på at være gode til at søge fonde. Ja. Der er mange penge, der ligger og venter på en. Hvad har du planer om, at Cirkus Tværs skal udvikle sig til, mens det er, du er leder, og hvor længe har du egentlig planer om at være leder? Altså, da jeg blev kastet ud i det, jo, han døde jo meget pludselig. Så det var sådan en opringning, du ved, sidst på sommeren, du ved, at Job, fred at være med ham, var gået væk. Og jeg måtte jo så ud og sige andet arbejde op. Og der sagde jeg, okay, jeg giver det i hvert fald et år. Altså, det er jo lidt af en mundfuld. Men nu vil jeg sige, det her første halvandet år, det er fløjet afsted. Og nogle af børnene, de tror som sagt, at jeg bor der. Og jeg er rigtig, rigtig glad for at være på Cirkus Tværs.
de mennesker, der er tæt på mig, de har det sådan, at du bliver der, til du bliver båret ud. Lad os se. Inshallah. Hvorom alt er, så er jeg rigtig glad for Cirkus Tværs. Da vi sad og lavede vores virksomhedsplan, som det så fint hedder, hvor vi skulle definere, lad træerne vokse ind i himlen og definere, hvad vi er, så har vi Cirkus for fred i verden. Det, som Cirkus kan som værktøj mellem mennesker og i alle kulturer, det er, at det er rigtig godt til, hvor vi ens. Altså, det er lige meget, hvor du kommer fra og hvem du er. Der er sådan et sæt spilleregler, som alle kan forstå og alle kan indgå i. Og det kan vi bruge rigtig mange steder. Men han var vel om nogen personen bag Cirkus Tværs. Hvordan er det at overtage en klub, som der har været defineret af en person igennem så lang tid? Eller i hvert fald udadtil har været defineret af en person igennem så lang tid? Heldigvis kendte jeg Job rigtig godt. Og har også, hvad kan man sige, igennem de sidste 15 år arbejdet on and off i Cirkus Tværs. Så jeg tror, at det for nogle af de store børn, for nogle af de gamle store drenge, som nu er unge mænd, der har der været meget sådan den der, sådan plejer vi ikke at gøre. Og det er over nu. Nu er plejer begravet. Jeg ønsker mig sådan en gravsten, hvor der står plejer. Okay, det plejer, jeg er død. Men selvfølgelig er der også masser af ting, vi stadigvæk holder fast i. Og i overgangen mellem mig og Job, har det været rigtig, rigtig godt at have nogle af de store, som havde styr på det, og som vidste, okay, sådan skal den her ged barberes. Altså, jeg havde ikke klaret det uden dem. Nej, men det er jo også ligesom det, og det er vel et problem mange steder, når det er, at du har haft en ildsjæl, der har været dominerende, i hvert fald på mange måder. Ja. Når personen forsvinder eller ikke har mere energi, at så uddør projektet, og det er vel i høj grad en styrke ved Cirkus Tværs, at den har kunne overleve Jobs død. Nå, men der skal der også siges, at både Aarhus Kommune og altså Gøjlerskolen og folk i området og min frivillige, altså jeg har fået rigtig god hjælp af alle. Jeg har ikke på noget tidspunkt følt, at jeg stod alene med det her. Der har været mennesker, der har sagt, du siger bare til, Trille. Men det var jo så måske også der på det tidspunkt, man kunne se, hvor respekteret han var herude. Så. Hvordan nu her, når I skal ud på turné, hvordan regner I med, at det kommer til at gå, og er den egentlig blevet fastlagt 100%, hvordan den skal foregå, eller er det... Ja, datoerne er sådan nogle. Jeg skal til Syrien nu her igen, og man kan sige, det er sådan set to projekter i et projekt, fordi der er projekt Damaskus Circus School, og så er der så projekt Cirkus Tværs til Damaskus. Og de hænger sammen, men er også to forskellige ting. Men jeg skal ned og finde de lejligheder, vi skal bo i, og de steder, vi skal optræde, og de ting, som vi generelt skal opleve, mens vi er dernede. Men det, der sker, det er, at dem, som vi lige nu er ved at uddanne til artisttrænere, altså vi vil jo gerne have, at de laver et Cirkus Tværs i Damaskus, hvor børn de kan komme, ligesom de kommer i Cirkus Tværs her. Og de kommer herop i 3 uger, hvor de så skal ned i Cirkus Tværs og hjælpe mig. Forestiller mig, altså jeg snakker desværre ikke arabisk. Og det gør de fleste af mine børn jo. Og ligesom alle andre børn, så bliver der helt klart nogle gange sagt nogle ting, som ikke skulle have været sagt. Og jeg kan jo ikke høre, hvad der bliver sagt. Så der håber jeg, at mine venner fra Damaskus, de kan hjælpe mig med at holde styr på tropperne. Har I så også planer om at eksportere jeres franchise, eller hvad man skal kalde det, andre steder til? Altså, hvad kan man sige, vi har jo selv inspireret af i Belfast, ikke? Hvor man lavede cirkusskole, og det var ligesom en neutral grund. Der kunne man komme ligegyldigt, hvad for en baggrund man havde, uden at skændes og uden at slås. Og det skal man også kunne på Damaskus Cirkusskole. For nogle år siden var vi i Palæstina og hjalp dem endnu bedre i gang. De havde allerede en trup med deres cirkusskole. Og jeg tror, det er noget, der kan eksporteres til hele verden, om det er Somalia, eller om det er, hvad hedder det, ja, det er Libanon. Libanon vil jeg rigtig gerne se også at lave en cirkus. Ja. Men hvad så nu her med
urolighederne, der er dernede, er det også inde i jeres overvejelser, at urolighederne kan brede sig til Syrien? Har I lavet en plan B for, eller eventuelt, hvis der er noget, turen bliver nødt til at blive aflyst? Altså, jeg har en rigtig god fornemmelse, at turen den skal nok gå. Men hvis nu, at vi blev drevet til, at vi skulle lave en plan B, så har, udover de unge mennesker, de vil jo rigtig gerne til Syrien. Det er ligesom, du ved, det mange af dem er jo flygtninge fra Palæstina, eller deres forældre, eller bedsteforældre er flygtninge fra Palæstina, som så er kommet til Syrien, og andre rejst videre til Libanon, eller hvad ved jeg. Men de unge menneskers ønske som en plan B, det er, at vi tager rundt på de danske campingpladser. Så hvis vi ikke kommer til Syrien, så tager vi en tur ud på de danske campingpladser. Det må man vel sige. Det var noget af et spring. Jeg tror ikke, der var mange, der havde forventet, at det ville være det, der ville være plan B. Nej, men altså, det skal jo være nemt, hvis Syrien det bliver aflyst i sidste øjeblik. Og man kan sige, at jeg tror rigtig mange af de børn, der kommer nede ved mig, de har ikke prøvet at være på campingferie på en dansk campingplads. Det kan jo selvfølgelig være noget om. Det kan så også vi være finder jogging-habiten frem nu. Ej, man skal så også sige, at det er jo sådan, jeg tager jo ikke alle mine børn med. Så samtidig med, at vi er nogen, der er i Syrien, så er der jo nogen, der passer butikken herhjemme. Og der skal vi både på cirkuscamp op ved Cirkus Charlie i Nordjylland, og på cirkusskole ude ved Cirkus Bendevejs forhåbentlig. Så der foregår flere ting på en gang. Har I nogen forestillinger på programmet lige nu? På det. Vi skal optræde til 1. maj. Okay. Det er sådan en, du ved, de ringer, vi kommer. Jeg når desværre ikke at lægge en forestilling ind nede i Cirkus Tværs, før jeg selv skal afsted til Syrien her den 20. Men der bliver helt sikkert nogle forestillinger i april måned hjemme i Cirkus. Hvor ser man, hvornår det er, at der nye forestillinger nede på Cirkus Tværs? Er der et sted, hvor man køber billetter eller noget i den stil? Altså, man køber eller bestiller billetter nede, eller på telefonen eller på cirkusmail. Og vi, når vi laver forestilling, så sætter vi selvfølgelig skiltet op udenfor. Men det er jo så kun lige for dem, der færdes i området, kan man sige. Men så ringer jeg jo til Stifttidende og siger, at vi skal optræde. Det er ikke altid, vi kommer med der, men det sker der nogle gange. Men borgerportalen og Facebook, der kan man, og på vores hjemmeside, kan man i hvert fald altid se, hvornår den næste forestilling er. Hvor mange kommer der ind ude fra gaden, sådan tilfældigt, bare fordi man ser det? Nu ligger det jo nede ved City Vest. Er der mange, der kommer ind dernede, fordi de lige har været i City Vest og set, okay, det ser interessant ud, eller fungerer det ikke på den måde? Altså, jeg kunne godt ønske mig, at der kom flere ind fra gaden. Altså nu her, for eksempel i vinterferien, der spillede vi 3 forestillinger, da Cirkus Krone var færdig med at spille inde på Gellerup-scenen. Og vi havde selvfølgelig selv været inde på Gellerup-scenen og se Cirkus Krones forestilling. Og der var rigtig mange, der gik forkert. Når de skulle ind på Gellerup-scenen og se Cirkus Krone, så kom de ind og troede, at det var på Cirkus Tværs. Og så måtte vi jo sige til dem, at det er lige lidt længere hen ad vejen. Men inden til alle Cirkus Krones forestillinger, der sidder der 200 mennesker, der har betalt 65-85 kroner for at se en forestilling. Og til vores 2 første forestillinger, der kunne vi sagtens have flere publikummer. Heldigvis til vores forestilling om lørdagen, der havde vi mange mennesker inde. Jeg ønsker mig, at der var flere, der kom ind og så de her børn, fordi at de laver en god gedigen forestilling. Hvad koster det så at komme ind og se en forestilling nede hos jer? 20 kroner. Det er jo lige til at overkomme. Og overskuddet, det går så op, fordi at som jeg sagde tidligere, børnene de er sultne. Så de penge, vi tjener, når vi laver forestillinger hjemme i Tværs, de går til at købe frugt og rugbrød. Fordi at jeg kan ikke have 30 børn rendende rundt i cirkus på slås, ice og slik. Så bliver opgaven for stor. Så jamen, nu sidder du og snakker om mad dernede. Er der køkken eller noget dernede, eller er det bare rugbrødsmad, der bliver serveret? Det er bare rugbrødsmad, fordi vi har ikke et køkken. Nå. Altså, vi har et te-køkken, men vi kan ikke der er ikke faciliteter, så vi kan stå og lave spaghetti og kødsovs, eller what do I know? Nej. Nej, men jeg vil sige, det har været et vældig interessant interview, og jeg vil gerne sige mange tak, fordi du er kommet her i dag, og jeg vil ønske dig held og lykke med Cirkus Tværs, og ja, hele jeres tur til Syrien, og så lad os håbe, at den ikke bliver aflyst i sidste øjeblik. Tak skal du have. Så, ja.
Thank you.